Ja, goddag. Mit navn det er Morten Sørensen, og nu skal jeg fortælle jer, hvordan vi vasker op i Risskov. Kom med herned og kig. Hernede, der kan I se her de store tallerkener. De er selvfølgelig yderst, og i midten her, der har vi noget bestik. Herinde inderst, derinde sætter vi gryderne og de andre sådan små ting. Det kan være skål, i det her tilfælde er det en madkasse. Og det er sådan, man fylder den nederste del af en opvaskemaskine. Så går vi op øverst. Heroppe har vi skål, vinglas. Det er ikke mig, der drikker så meget alkohol. Det er andre. Kaffekopper, små skål, andre skål og diverse bestik. Og det er sådan, man fylder den øverste. Og vi skubber det ind her. Så tager vi en opvasketaps. Det ser sådan her ud. Putter man ned i lommen her. Lukker den. Lukker opvaskemaskinen. Klikker på start. Vælger sit tidspunkt og trykker start igen. Og så kører den. Og så går det lige en time, og så er det færdigt. Og det er sådan, vi vasker op i Risskov.